Velkommen til fjerde kemi om biokemi på B-niveau, den anden i rækken her, der handler om kulhydrater. Og i denne video skal vi se på ringlukningen i monosaccharider, og hvordan det har en betydning for, hvordan at man kan kategorisere forskellige monosaccharider. Hvis vi starter med monosaccharidene, så de jo cirka sådan her ud, hvis det altså var et aldehyd og var en hexose, så en aldohexose, så ser den sådan her ud. Og det der er med sådan nogle aldohexoser, det er, at man tjekker efter på de karbonatomer, der er i sådan en aldohexose, så man ser, at fire af dem indeholder faktisk karbonatomer, som laver fire forskellige bindinger. Det betyder, at man har fire forskellige asymmetriske centre i det her karbonatom. Hvis ikke man lige ved, hvad asymmetriske centre er, så kan man gå herop og lige se en video, der handler om at få forklaret det. Men dybest set betyder det jo sådan set bare, at det betyder noget, hvordan man tegner sit karbonatom, og hvordan man tegner alle bindingerne derpå, fordi nu betyder det noget for isomererne, om man tegner ting oppe eller nede. Så det vil sige, at den måde at tegne strukturformer på som her, den er egentlig ikke særlig gengivende for den type af isomeri. Man kunne selvfølgelig også forestille sig, at man kiggede på ketohexoserne, det var også en del af monosaccharidene, og der opstår det samme problem sådan set, bare i lidt mindre grad, fordi man får flyttet en keton ind i sin monosaccharid her, så der vil man have tre karbonatomer, der er asymmetriske. Det leder jo til, hvis man kigger på alle isomererne, at der må være 16 forskellige isomerer af aldohexoser, og så 8 forskellige isomerer af ketohexoserne. Hvilket jo er en del at holde styr på, men det passer nogenlunde med, hvad vi også så på i sidste video sådan set. Det der bare kan være problem, det er, at man skal begynde at tegne de tredimensionelle strukturer, som man normalt gør, hvis man har asymmetriske karbonatomer her. Så vil man komme ud i noget, der bliver utrolig besværligt i virkeligheden at holde styr på. Så, vi gør noget andet for at prøve at overskue de her molekyler tredimensionelt. Når man gerne vil finde en smart måde at illustrere, hvordan sådan nogle monosaccharider ser ud i 3D, skal man forestille sig, at man starter med den åbne, lige monosaccharid på den her måde. Det man så gerne vil gøre, det er, at man vil gerne krølle den sammen, sådan så alle karbonatomer i virkeligheden kommer til at sidde i en slags sekskant, så de sidder på lige linje som her. Og så gør man det, at man udstrækker den her sekskant, cirka sådan her. Og så forestiller man sig, at når man kigger i toppen, så sidder aldehydet lige der. På karbon 2 sidder hydroxygruppen til højre. På karbon 3 sidder hydroxid til venstre, på karbon 4 sidder hydroxid til højre, og på 5 sidder hydroxygruppen også til højre. Og så nede på karbon 6, der har vi jo også en hydroxygruppe, men da vi ikke har noget asymmetrisk karbonatom her, så er det sådan set lige meget om det er til højre eller venstre. Og man kan sige det samme op i toppen af aldehydet, det kan man også tegne sådan med oxygruppen højre eller venstre. Så, som jeg viste med mine bare hænder her, så kan man altså, hvis man tager et monosaccharid og folder på den her bestemte måde, få en entydighed i, hvordan at alle de her hydroxogrupper vender, altså vender de til højre eller venstre, hvis man krøller sit monosaccharid sammen på den her måde. Og som vi kunne se i videoen, og som man også kan se på tegningen her, så blev det altså til, at lige i glukoses tilfælde her, der sidder hydroxogruppe på karbon nummer 2, den sidder til højre, og på nummer 3 sidder den til venstre, og på nummer 4 sidder den til højre, og på nummer 5 der sidder den også til højre. Og så nede i 6'eren her, som sagt, der betyder det ikke rigtig noget, fordi det her var ikke et asymmetrisk center, der sidder nemlig et karbon bundet til hydrogener to gange. Så der er ikke nogen forskel, man kan ligesom snore den rundt. Og aldehydet var sådan set også lidt lige meget. Så det man gerne vil gøre, det er i virkeligheden, i stedet for at man behøver at gøre det her hver gang, så er i virkeligheden at prøve at få det tegnet pænt og simpelt. Og man gør dybest set bare det, at man ligesom forestiller sig, at den her udstrækning af molekylet er sådan fuldstændig, så man tegner det like sådan her. Det minder jo utrolig meget om, hvordan en strukturformel ser ud, men det er ret vigtigt at pointere, at når man tegner det på den her måde, så er det altså med det i mente, at det betyder noget, om tingene her er til højre eller venstre. Så forhåbentlig så kan man se her, at tegningen ligesom illustrerer fint, at her har vi hydroxygruppe nummer 2 til højre, ligesom på illustrationen, og 3'eren til venstre, og 4'eren til højre, og 5'eren til højre. Den her måde at illustrere det på, det kalder man for en Fischer-projektion. Og som sagt, det er egentlig meget nemmere at tegne den op og ligesom angive det på den her måde, end det er at skulle sidde og forestille sig, hvordan man vender og drejer sit molekyle på den her måde. Det kan man nøjes med at se én gang, og så ligesom få at vide, det er ligesom det, der er pointen, og resten kan derefter faktisk tages med Fischer-projektion. Så, når nu man meget nemt kan optegne alle monosaccharidene med Fischer-projektioner, så kunne man jo sige, at det bare er at gå i gang med at navngive for eksempel de 16 forskellige aldohexoser på 16 forskellige måder. Det kunne man bare gøre systematisk, men man har egentlig tænkt sig noget smart i at sige, at den her metode at anskue alle monosaccharidene på ud fra de spejlbilleder,
kan man jo bruge til faktisk at reducere mængden af navne, man skal bruge. Så hvis man nu tænker på monosaccharidene som 8 forskellige molekyler, der bare findes som 2 forskellige spejlbilleder, så kan man så gøre det. Så hvis vi nu tænker på vores glukose på den her måde, så må der jo findes et spejlbillede, der minder utrolig meget om det, hvor bare alle de her grupper er vendt. Og når man tegner Fischer-projektionen af det, så er det også så nemt, at man ligesom bare vender alle grupperne. Det man kigger bestemt på, når man kigger på det, det er, at man kigger i virkeligheden på det femte karbonatom og ser, hvordan det vender. Så begge de her to molekyler vil man kalde for glukose, og det der så er reglen, det er, at hvis OH-gruppen den sidder til højre, så ved man, at man har den højre form, altså dextraformen, som det opkaldes efter i latin. Og modsat, hvis OH sidder til venstre, så har man altså levosformen, som man kalder for L-formen. Så det vil sige, det her, det kalder man for D-glukose, og det her, det kalder man for L-glukose. Og det er udmærket at bemærke, at når man arbejder med sukkerstoffer sådan fra naturens side af, så er nærmest alting på D-form. Så det vil sige, nærmest alle sukkerne, man arbejder med, er altså bare de 8 af sukkerne, som er på D-form. Og så kan man sige, men hvorfor kan man ikke bare navngive det her efter RAS-systemet, som man normalt gør, når man har med spejlbilleder at gøre? Og det oprigtige svar er, at der findes tradition for at gøre det her i stedet for. Og det er egentlig også, når man lærer systemet meget hurtigere, fordi man skulle for eksempel navngive D-glukose, så ville den jo like hedde noget af det her. Og D-glukose er lidt nemmere. Så det gør vi altså. Så beklager, at det er inkonsistent med, hvordan man navngiver systematisk. Men som sagt, der er aldrig noget galt i at navngive systematisk. Det her, det er bare vanvittigt meget nemmere. Nu skal vi så til at se på, hvad der sker, hvis man går fra den her åbne ringform, hvor man kan tegne en Fischer-projektion til at angive, hvordan den nu ser ud, til at vise, hvad der sker, når de her monosaccharider i virkeligheden går på ringform. For det er sådan set sådan, at være på sådan en lang, lige form, det er egentlig ikke særlig favorabelt. Det er meget mere favorabelt, at man kan tage og lave en forbindelse mellem den hydroxygruppe, der sidder hernede på karbon nummer 5, og så den oxygruppe, der sidder oppe her på aldehydet. Og hvis man så gør det, så kan man jo godt se, at man krøllet sådan sin lange, fine kæde sammen. Og det ender jo virkelig med, at hvis man så får lavet den forbindelse, der kommer til at ske, så får man noget, der er sådan en pæn sekskant. Og jeg har prøvet her at tegne, dels at sådan en lang lige ring jo ikke er lige, den er mere sådan rund, og når man så skal lave den på det, der hedder ringform, så bliver den faktisk til en rigtig ring. Og lad os lige gå igennem stepsene her. Så man kan tænke på, at det der sker, når man går fra den åbne form til ringform, er først og fremmest, at på karbon 1, der bliver det her aldehyd, man har, det bliver omdannet til i virkeligheden at være en hydroxygruppe. Så der kommer til at være en hydroxygruppe på karbon nummer 1. Det er den blågule her. Så sker der det, at alle de ting, der er på højre siden, når man har en Fischer-projektion på karbon nummer 2 og 3 og 4, de kommer til at vende nedad, når man tegner ringen. Så det vil sige, at karbon 2 her, der vender hydroxygruppen ned, og det passer med, at den her over vender til højre, og på nummer 3, der vender den op, det svarer til venstre, og på nummer 4, der vender den ned, det svarer også til højre. Og det sidste, der så sker, det er sådan set, at man laver ringlukningen her, så gør man jo det, at på det femte karbon her, der bruger man jo den femte hydroxygruppe, så man kan sige, den kan ikke rigtig pege nogen steder hen i forhold til ringen. Så den kan man ikke kigge på, hvis man gerne vil vide, om hydroxygruppen ligesom her sad på højre eller venstre side. Så det man gør i stedet, det er, at man kigger på, hvor sidder så det sjette karbon henne, fordi det sidder jo også fast på det femte karbon. Så det vil sige, hvis OH-gruppen sidder til højre på det femte karbon, så ender det med, at den her sjette karbongruppe, og også hydroxygruppen, der ligesom følger med den, at den vil vende opad i ringen her, når man tegner den. Så, det er lidt mange ting at holde styr på, men der er, man kan sige meget belejligt, en fuldstændig en-til-en konvertering. Og hvis man gerne vil se, hvorfor det er sådan, så har jeg optaget en lille video, som jeg ikke har taget med her, men som man kan se heroppe i link. Ringformer kan dog ikke kun laves med aldoser, de kan også laves med ketoser. Det er heldigvis nogenlunde det samme, der sker. Det, der selvfølgelig er forskellen for aldoser og ketoser, det var, at ketoserne havde ligesom en keton i stedet for et aldehyd. Og ringlukningen, der sker, den foregår så fra ketonen på karbon 2 i stedet for oppe på karbon 1, men stadigvæk ned til hydroxygruppen på karbon 5.
Så step for step kan man sige, det der sker er, at på carbon 2, der går vi ligesom fra at have en keton til en hydroxogruppe igen. Fordi man laver ligesom ringlukningen her, og får igen en hydroxogruppe sat fast på carbon nummer 2. På carbon 3 og 4, der gælder så stadig den her regel med, at det der vender på højre side her på fissieproduktionen, det kommer til at vende nedad i ringen. Og så igen, så er man ligesom nødt til at kigge på carbon 6, når man gerne vil vide, hvordan hydroxogruppen egentlig sad på carbon nummer 5. Hvor carbon 5, hvis den sidder til højre i fissieproduktionen, så er det sådan, at carbon 6 ligesom vil vende opad. Også med den OH-gruppe, der sidder derpå. Det, der selvfølgelig også er anderledes, det er, at når man har sådan en ring her, så kan man se, at i ketoserne, der selvom man har en, man kan sige, 6 carbonatomer i sin kæde, så ender ens ring med kun at være 5 led. Og det er jo fordi, at ringen ligesom bliver bundet sammen ved det andet led her, så det betyder også, at man i virkeligheden får, man kan sige, det her carbon 1 led kommer også til at sidde som sådan en slags sidegruppe ud fra ringen. På de to foregående slides, der kunne man nok se, at jeg ligesom havde tegnet, at der fandtes to forskellige ringformer. Og det er jo egentlig ganske simpelt. Det er, at når man laver den her oxogruppe, der sidder på carbon 1, hvis det var en aldose, og carbon 2, hvis det var en ketose, så kan den hydroxogruppe vel også pege enten op eller ned. Og det kan man sådan set ikke vide ud fra det sukker, man laver, så der må ligesom findes to forskellige molekyler, man sådan set kan få dannet på den her ringform. Og den skal man selvfølgelig kunne skille fra hinanden. Og det har man selvfølgelig et system til. Og systemet er, at man kigger på, om den her nye hydroxogruppe peger det i den samme retning, som det sjette carbonatom, det gør. Hvis det peger den samme retning, som her i det øverste molekyle, så siger man, at man har en betaform, og peger det hver sin retning, som her ned og op, så siger man, at man har en alfaform. Og en meget nem måde at huske den her regel på, det er, at et alfa har jo ligesom både en streg op og et streg ned. Og det har alfaformen også, fordi der går det ligesom, der er noget, der går op og noget, der går ned. Så kan man huske den ene, og så kan man ligesom regne ud, hvordan den anden er. Når man tegner de her ringformer, så er det igen en god pointe, at man i stedet for at prøve at tegne strukturformen på ringformen, tegner en sådan lidt mere fladmast udgave af molekylet. Det er dog lidt mere sådan simpelt at stille det op, fordi reglerne der med at tegne op og ned gælder ligesom stadigvæk her, og den form for tegning kalder man også en projektion, den kalder man for en Haworth-projektion. Og dem tegner man altså sådan her, så det er nogle fine sekskanter eller femkanter, hvor man ligesom tegner de yderste led af kæden sådan hen mod en i sådan lidt federe streg. Og bare lige for at vise det hele og stille alting op, så har jeg også lige prøvet at tage eksempler med af nogle fissieprojektioner for de samme molekyler her og nogle navne. Så man kan sige her til venstre, der har vi beta-D-glukose. Den er jo beta, fordi at hydroxogruppen her på carbon 1 i ringformen peger opad, og det gør det sjette carbonatom også, derfor beta. Det er en D-form. Hvis man kigger på den ringlukkede form, så er det jo fordi, at det sjette carbonatom her stikker opad, men man kunne også på fissieprojektionen se, at det er fordi, at det femte OH det sidder til højre. Og det så glukose, det er jo i virkeligheden, hvordan alle de andre OH'er de sidder. Dem kan man så lære i hovedet, eller hvad man har lyst til. Men det er i hvert fald forklaringen på de to. Og så er det det samme herover, der er det en alfa-D-sorbose, og det kan man jo se, man kan sige både på den ringlukkede form eller den åbne form, at det er en ketose, rimelig åbenlyst her i den åbne Fischer-projektion, og i Haworth-projektionen her, der kan man så se, at det er fordi, det er en femledet ring, men der stadigvæk er 6 carbonatomer. Det er en alfa-form, fordi at hydroxogruppen her på det første carbonatom, det vender nedad, mens at det sjette carbonatom, der sidder her, det vender opad, så hver sin vej, så er det en alfa-form. Og igen, det er en D-form, fordi at det sjette carbonatom her, det peger ligesom opad. Og man kan også se det her over i Fischer-projektionen, at OH'et, der sidder hernede på carbon 5, det peger til højre. Og så sorbose, det er som sagt så bare hvordan, at lige præcis de to andre carbonatomer her i virkeligheden sidder, der afgør det. Og det var alt, hvad jeg havde om ringlukninger for den her gang. Som sagt, hvis man ville se, så har jeg også lavet nogle videoer, hvor jeg viser de her ringlukninger med molekylebyggesættet. Det synes jeg ikke var passende at have med i videoen, men man kan se dem selv, hvis man har lyst til det. Det væsentlige er sådan set mere, at man forstår, hvordan at det her opstillingssystem med Fischer-projektioner og Haworth-projektioner fungerer. Men i hvert fald,
Der er også andre videoer på kanalen, man kan se, og der er også masser af opgaver, quizzer og simulationer inde på gymnasiekemi.com.